Der har været kartoffelfestival på Samsø, og lidt over 600 mennesker var der, og de blev bespist, og det var så professionelt. De rigtig mange frivillige fik det hele til at køre. Jacques, han var der sammen med en masse frivillige dagen før for at stille op, og næste dag, da det var slut, så pillede de ned. Det var simpelthen så sindssygt godt. Vi har lavet interview med alle kokkene. Vi har interviewet med nogle af dommerne, som er nogle kapaciteter på deres område. Helt fantastisk dygtige dommer, og det er imponerende, at Samsø Turistforening, Turistkontor, har kunne samle så mange kapaciteter til så flot et arrangement. Kokke dystede om at lave Samsøs bedste kartoffelmad 2017, og en af dem vandt, en blev nummer to og en blev nummer tre, men det at de alle sammen deltog, betød at de var kreative, og de var rigtig kreative. Thor, hvorfor hedder det rodfast og ikke rodløb? Det hedder rodfast på grund af de principper, vi arbejder ud fra. Meget af mange af vores produkter er økologiske, lokale, og det er ligesom det, om vi så laver det ene eller andet eller tredje, så vil vi gerne have et navn, som kunne dække over det, hvor vi kunne køre videre med forskellige koncepter. Er det en sommerrestaurant eller en helårsrestaurant? Vi har en sommerrestaurant her på Samsø, og så har vi et sted inde på MP Brunsgade i Aarhus, som er åben hele året rundt. Og det er ikke en restaurant, vi kalder det et toasteri, fordi vi laver toast. Så alle mulige forskellige klassiske cowboy toast laver vi. Blandt andet med Skots Højlandskvæg heroverfra, i hvert fald når vi serverer den i her på Samsø. Vi laver Egg Benedict, også en udgave af en klassiker. I har restaurant på Samsø og i Jylland, og så har I en kartoffelmad, der hedder Amagermaden. Ja, det er rigtigt. Det er jo fordi, at vi vil jo gerne lave toast, og der er jo en regel om, at der skal være rugbrød på hvad kan man sige, menuen her til kartoffelkonkurrencen. Og så tænkte jeg, så bliver jeg jo nødt til at inkorporere rugbrød med mit hjemmebakket surdejs hvedebrød. Og det har vi så lavet en Amager-toast udgave af kartoffelmaden, ja. Hvad er der på den? Jamen, som sagt, en bund af rugbrød, ravost og surdejs hvedebrød. Så har vi en persille kartoffelmos. Så har vi kogt Samsø-kartofler, selvfølgelig alle kartoflerne fra Samsø. Så har vi kartoffelcroutoner. Så har vi syltet løg. Asparges og så tre forskellige slags mayo. Nede fra ballen bade. Hvor lang tid har du taget dig for at lave den? Vi har været lidt presset, så det tog to-tre dage, så var den. Jeg troede, du ville sige, at det har taget en time. Og det er jeg ked af at høre. Men tre dage er nok. Nej, det er jo en, fra hvad kan man sige, idéstadiet til det her, så er det tre dage. Men det er jo ikke, det er jo ikke. Men vi har meget travlt nu her med opstarten herovre og i butikken i Aarhus. Så, Men er det sådan, at I går ligesom med en kunstner, så går I og bygger maden op? Ja, det vil jeg sige. Altså, man skal jo have ideen, og så går man jo og tænker over det, så man går hele tiden og arbejder med nye idéer til toast, og det gør jeg i hvert fald. Så det er noget, man arbejder på hele tiden.
Jeg er utrolig stor fan af folk, der er flittige, og en af dem, der er myre flittige, lærerne har opgivet hende, fordi lige så snart de har syet hende sammen, så vil hun på arbejde. Det er Ida Davidsen. Hun prøver sig ikke om at blive kaldt for smørbrødets dronning, men hun siger, at vi har kun én dronning i Danmark, men hun er virkelig en unik person. Danmarks smørbrødsdronning. Jeg har kun én dronning, det er Margrethe. Ja, men Ida. Okay, så Ida. Ida, du har været med her fra starten til denne kartoffelfestival. Hvorfor sagde du ja i sin tid? Fordi jeg synes, kartofler er min yndlingsspise. Mit yndlingssmørbrød, det er et stykke med nyopgravede kartofler på krydderfedt og hjemmebagt rugbrød, og så salt og peber og purløg og ikke andet. Og du var med? Så kan jeg køre dem ned sådan hele tiden. Det er ikke så godt for min talje, men de kører. Du var med i Godmorgen Danmark engang. Og, 3 år i træk var jeg på Godmorgen Danmark, og det var meget spændende. Jeg elskede det simpelthen. Det var en dejlig tid. Og det var den gang, du opfandt en meget populær kartoffelmad? Nå, med brandmandens natmad, med røde kartofler, mener du? Ja. Jeg så den i en kogebog med egnsretter. Der var nogen, der lavede røde kartofler, og sagde, det må jeg prøve lige med det samme. En svensk kogebog. Og så prøvede vi det, og så røg vi dem selv. Og så havde jeg besøg af Danmarks brandmænd på Godmorgen Danmark. Og de havde sådan gæster ind imellem og sådan noget. Og så spurgte jeg dem, de stod nemlig, når det ikke brænder, så laver de nemlig mad. Og så... Ja, og så spurgte jeg, hvad de kunne tænke sig, og de kunne lide selvfølgelig røde kartofler og så videre. Så jeg lavede en med røde kartofler og bacon og hønsesalat og friterede gulerødder. Og den er blevet så fantastisk populær blandt Danmarks befolkning i dag, så det er meget sjovt. Og en af dine store fans, Lone Værge, hun har lavet den alle de steder, hvor hun har været. Ja, men hun har jo også været nede hos os jo. Så der lærte hun den. Det var dig, hun lærte den af. Ja, det var det. Det kan jeg sige ja til. Ida, du har jo kun en enkelt gang været syg, og det var, der fandt du dig ikke rigtigt. Der lå du på operationsbordet, men du ville hellere ud og arbejde, så lægerne de måtte rende efter dig med en kniv. Jeg var ikke sådan, du siger, at når man får nye hofter og nye ryg, jeg har været i reservedelslaget hele tiden. Så jeg har fået nye ryg og nye tæer og alt muligt. Så det, når jeg kommer og skal operere, så kender de mig, fordi så står jeg op dagen efter, men det skal man jo alligevel. Og så drøtter jeg rundt på gangene og sådan noget, så det er dejligt, man kan det. Så længe man kan det, så er det godt. Og du er jo lykkelig og heldig, fordi din søn er med nu til at overtage. Jeg er 5. generation. Han er her i dag, og jeg har også mine børnebørn med og min svigerdatter. Og dit barnebarn, en lille sød pige, skal hun overtage? Hun skulle meget gerne være Danmarks næste dygtige smørbrødsjomfru. Hun starter godt i hvert fald. Nu har du været meget inspirerende igennem hele dit liv. Går du noget hjem med noget herfra? Ja, det gør jeg hver gang. I alle de år, jeg er kommet her, har jeg bragt noget med hjem hver gang. Og det er så spændende, fordi de her har en vidunderlig fantasi. Og den måde, de sætter tingene op på, er enkle og flotte, uden alt for meget hujhej. Og det er lige mig. Det skal være enkelt og godt, så man kan se, hvad der er på. Emil.
Og så vidt jeg husker, er det tredje gang at restaurant Sack ud af de år, som kartoffelmadskonkurrencen har blevet afholdt. Tredje gang, at de stikker af med prisen på restaurant Sack.